Hej og velkommen til den danske flyguide til, hvordan man redigerer sine flightplaner til, så man får en bedre indflyvning. Når du har valgt dit fly, en Cessna her, så går du ind i flightplaner. Du vælger din afgangslufthavn. I vores tilfælde er det Billund. Og vælger din anden lufthavn hernede. Og i vores tilfælde er det Kastrup. Nu trykker du på Find Route, der ligger hernede. Og du kan se ruten. Så starter vi med at gå ind på Billund Lufthavn. Hernede. Så tager du og rykker simpelthen i stregen her. Sådan der. Og går herned. Ned til Kastrup Lufthavn. Og simpelthen rykker i stregen. Så vi får en længere indflyvning og nemmere navigation på kissen. Så for at du ikke skal dreje så hårdt, så kan du lave nogle flere sådan noget. Sådan lidt ligesom det her. Så trykker du på OK. Gemmer. Yes. Og vælger din tid. Dag. Dit vejr. Og trykker på Fly Now. Og så er vi faktisk klar.